Og det bliver med det bliver med fedt og linser det hele her. Det her det er bare verdens bedste idé, ikke også Morten? Jo. Jeg tror vi bliver fire til Juan's challenge i dag i Virum Park. Det regner ikke lige nu, men lad os lige give det et par minutter og se om der er nogen der dukker op. Den kan du godt miste herfra. Jeg skulle ikke meget flippe i den her, Mads. Det her det er for the win. Det her det er for the win. Ellers er der omspil. Så er der omspil. Men er det three-way? Eller two-way? Da-da-da! Dun-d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 un. Tricky retur! Tricky retur! Jeg har jo tabt. Yeah! Dagens anden birdie. Du har nu dobbelt så mange birdies, som jeg har. Jeg har også lidt flere bogeys end dig. Det går nok. Jeg er ikke længere for vand. Nope! Og det er mig. Ja, det er dig, René. Skal jeg lige spille Tiger i baggrunden? Nej, helst ikke. Det er sikkert. Der kommer der sådan du skal noget, spille You're the Wonder That Wants. Ja. Under pressure. Du. Yeah! Yeah! Det er lige op i tanden. Mor, nå. Jeg gjorde noget igen. Nå, Morten Storm Hansen, så tog du den fra mig. Det er første gang, jeg har været i playoff. Undskyld, René. Det er helt okay. Jeg håbede, du acede. Det var fandme tæt på. Ja, det var det. Det var det. Nå, vi skal lige...